Så hjem igen. Det var 240 på min kasker lidt. Stop. Men alting er altså ikke bare økonomi og regnskab, man skal også have det rart at overleve. Så synes jeg ikke, man skal bruge sine penge åndssvagt. Men nu har jeg en hyggelig lørdag aften alene her. Så glo her alene hele måneden. Og væk skåben igen, der er simpelthen klogt. Nej, alting er ikke bare økonomi og regnskab og budget. Så jeg har brugt 6.000 kroner til at afdrage gæld, så kan jeg så også bruge 250 på et eller andet fjollet. Men det kunne jeg gøre, jeg kunne lige købe. Jeg har købt 8 kilo ris lige den dag. På min kasker, det der er mega indlukket varmt. Det er ikke så meget for at handle fredag og lørdag og sent, fordi der er mange unge, fulde mennesker, der skal byde ind og købe alkohol og sådan noget. Så der kommer også en kæmpe flok drenge, der er 10 unge mænd til at have selfie med. Så lad os også købe lidt fornuftigt. Så det blev mange penge, fordi den koster 40 kroner sådan. Så jeg har købt lidt af hver. Der er næsten ikke plads til det. Så jeg tænker mig at spise det her i aften. Så vi laver så en medisterpølse i morgen. Så sådan en 11 kroner laver den i morgen. Med brunsovs. Jeg har en brunsovs, men det bruger så i morgen. Så god her. Og rugbrød og leverpostej, og det skal tage hul på den der, så hul på den her gode brødkål her. Det gør herne. Det er sådan nogle nye sukkerfri ananas og mælk. Så har man kun, man kan lige lægge den der, fordi så tror jeg, man kan stå herop. Vi kan også, fordi den er ved at knække den her. Koster 40 kroner sådan en kødboller. Så næste bogmix, 12-13 kroner. Koster 20 kroner sådan en. 12-13 kroner sådan 10 kroner. Og der er lidt flæskesmør. Jeg ved ikke, han bliver også taget lidt af. Så tænker du, at jeg fik det. Så
nok også købt køkkenrulle og bacon snacks, så vi kan lige lave en ekstra video. Køkkenrulle. Sådan det her, det er også lige 40 kroner. Jeg må lige tage en ny en på. Men lad os lave en ny video.